Goddag alle sammen, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til den her glædelige nyhed. Jeg har fået lavet en splinter ny intro. Yeah! Det er af en af mine gode venner, han hedder Daniel, eller også kendt som Dildimos 2 her på YouTube. Og der ligger et link til hans kanal hernede. Så jeg synes, I skulle helt klart begynde at tjekke ham ud, han er awesome dude. Jeg har givet mig et shoutout før, I kan sikkert finde det, hvis I skriver shoutout til Dildimos 2 eller et eller andet. I don't know, men der ligger et link til ham hernede under. Og jeg synes bare, at vi skulle tage og høre den nye intro, så her kommer den! Monster fed musik, og tusind tak til ham. Det er en rigtig, rigtig fed musik. Det er min nye tema-musik her på kanalen. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til endelig at kunne putte den foran nogle af mine videoer. Som der jo øvrigt kommer rigeligt af i fremtiden. Men grunden til, at nogle af mange tænker, jamen Gage, du lægger jo videoer ud, hvor den gamle intro stadig er på. Og det gør jeg af den grund, at jeg har 8 videoer lige pt. Cirka 8 videoer, som er renderet med den gamle intro. Hvilket gør, at de bliver, når de ligesom bliver smidt op, så begynder det ligesom at få tømt ud i dem, så begynder den nye intro at komme på. Og der er sådan 8-9 videoer, og det er godt, at de bliver blandet lidt, så der kommer nogen med en ny intro, nogen med en gammel intro, men det er bare fordi, vi skal have kørt det igennem systemet, og skal have uploadet det. Men tusind tak til Dildi for at lave den, og tusind tak til Benny One for at have lavet den gamle, og den er stadig lækker, der er mange, der stadig rigtig godt kan lide den. Men jeg synes bare, forandring fryder, og det er super, at jeg har en god homies, der gider hjælpe en med sådan noget shit. I kan tjekke hans kanal, som sagt, i beskrivelsen, Dildimos 2 hedder han på YouTube, han er en awesome dude. Kan I have det godt alle sammen? Gæk sådan tak af. Vi ses!